Personlig udvikling er også forretningsudvikling, og forretningsudvikling er også personlig udvikling. Forhold, som ikke kan skilles fra hinanden. Så er der blot dig selv, måske selvstændig eller ansat, så er der her en mulighed for dig. Hej, jeg er Carl Christian Møhlengragt, og jeg vil coache og guide dig igennem de 3 Slip Nu CD'er, som du kan købe adgang til i webshoppen. Relationer og forhold, fremtoning og helbred og økonomisk frihed. Slip Nu er det grundlæggende element i Sedona-metode ved Møhlengragt. Du får berøring med din naturlige mulighed for at slippe enhver ubehagelig og uønsket følelse, som lige i øjeblikket træder frem. Du opdager en ny mulighed for nemmere at nå, hvad du ønsker i og af livet. Mere frihed i din økonomi, bedre forhold, bedre udseende, bedre helbred. Også muligheden for at slippe ting som stress, spændinger, vrede og nedtrykthed. Alt det der er muligt. Efterhånden som processen skrider frem, vil du mærke, hvordan du i dit daglige virke møder mindre modstand, får øget fokus, samt større åbenhed for netop dine muligheder. Slip Nu med Sedona-metode har givet mig et helt uventet og formidabel mulighed for at nå mine mål og til at udvikle mig. Fortsæt til min webshop og hør hele introduktionen. Mit alternative virke startede tilbage i 1986, og på et tidspunkt på min rejse støtter jeg på Lester Livingstons metode. Lester Livingston opdager ved sit 3. hjerteanfald, at han ligesom kunne slippe de følelser, der tyngede hans liv. Han opdagede, at ved at give sig selv lov til at mærke sin krop og de følelser, der var forbundet med fysisk smerte eller ubehag, kunne få det bedre. Lester Livingston opbyggede en metode, så han i løbet af 3 måneder rejste sig selv fuldkommen. Forestil dig, at du i dit liv helt fra lille af begynder at forholde dig til omverdenen. Du får ros og ris af dine forældre, lærere, familie, kammerater og venner. Alle har en mening om, hvad der er godt eller skidt for dig. Og for at forstå disse udsagn, bliver du nødt til selv at danne mening om, hvad der er skidt og godt. Du snupper dine omgivelsers meninger til dig, og der opbygges et helt panser af følelsestilstande omkring dig. Du begynder nu at agere igennem disse meninger og følelsestilstande. Mange af dem bliver begrænsende for dine muligheder her og nu, og du bliver hele tiden kastet tilbage til en gammel overlevelsesstrategi. Følelse, for eksempel sorg eller frygt. Tag nu en kuglepind i din hånd eller en anden lille genstand, som du vil være villig til at slippe uden større eftertanke. Hold nu genstanden frem foran dig og hold rigtig fast. Forestil dig nu, at det er en af dine begrænsende følelser, og din hånd repræsenterer din bevidsthed. Åbn nu hånden og rul genstanden rundt i hånden. Bemærk, at det er dig, der holder genstanden, og at den ikke er fastgjort til din hånd. Det er det samme med dine følelser. Dine følelser er fastholdt til dig på samme måde, som genstanden er fastholdt til din hånd. Vi griber fat i følelsen i en given situation, og glemmer, at det er os, der holder fast i den. Det er selv i vores sprog. Når vi føler vrede eller bedrøvelse, så siger vi sædvanligvis ikke, jeg føler mig vred, eller jeg føler mig ked af det. Vi siger, jeg er vred, eller jeg er ked af det. Vi siger, uden at registrere det, at vi er følelsen. Vi føler ofte, at følelsen er fastgjort til os. Det er ikke sandt. Det er ikke sandt. Vi har altid kontrollen, men vi ved det bare ikke. Slip nu genstanden, du holder i din hånd. Ja, hvad skete der? Du slap genstanden, og den faldt på gulvet. Var det specielt hårdt eller svært? Nej, selvfølgelig ikke. Det er, hvad der menes, når vi siger at slippe. Du kan gøre det samme med hvilken som helst følelse, som du i en given situation føler. Og god fornøjelse med de 3 CD'er, og lad dine muligheder strømme til dig.